Jeg kan huske, at jeg besøgte en virksomhed i IKAST, som havde gjort en særlig indsats for at få folk på kontanthjælp i beskæftigelse. Jeg talte med en kvinde, der hed Line, som stort set havde levet et liv på offentlig forsørgelse, og som nu havde fået fast arbejde og fundet stoltheden i det. Jeg skrev om det på Facebook, og der svarede hendes datter så, jeg er stolt af min mor, og jeg skrev tilbage til hende, det skal du også være. Jeg tror fuldt og fast på, at ingen kan alt, men alle kan noget. Og vi skal skabe et samfund, hvor der er plads til alle.